Har du noget at sige? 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 Så vil jeg gerne sige velkommen til Ordmaskinen. Konkurrencen om, hvilken klasse, der kan skrive Danmarks bedste skolerap. Hvad skal det handle om? Det bestemmer du selv. Så find ud af, om du har noget at sige. Hvis du har det, så synes jeg, du skal skrive det ned i en skolerap. Og jeg lover dig for, det giver ekstra point, hvis det kommer lige fra hjertet. Du behøver ikke spille en rolle. Du behøver ikke være ligesom ham eller hende eller den. Du skal bare være dig selv. Det er det, der interesserer mig mest. Jeg vil gerne høre, hvad I har at sige. Så sæt dig ned, skriv en rap sammen med resten af klassen. Dem, der skriver Danmarks bedste skolerap, de vinder en gratis koncert med Clemens. Det er rigtigt. Jeg kommer og giver en koncert på jeres skole, hvis I skriver Danmarks bedste skolerap. Og som ekstra bonus, så rapper jeg den rap, som I har skrevet.